altså det er processen, der er vigtig, ikke? Og ikke slutresultatet, fordi det kan man godt være lidt opdraget med, at du ved, det er slutresultatet, det er karakteren, og det i og for sig, det er jo rigtigt, den betyder jo ikke noget. Det er udviklingen. Ja. Ja, så det er også meget fedt det der med, at det ens arbejde bliver set som ens praktiksted. Så du også er så meget i det praktiske. Det giver også bare meget mere erfaring. Ja, altså, jeg synes selv, i forhold til de praktikanter, vi har på mit arbejdsplads, altså den viden, man allerede har, på en eller anden måde, som bare ligger i kroppen, fordi man arbejder med det hver dag, hele tiden. Så de har nogle spørgsmål, som slet ikke kommer op i mig, fordi det er jo bare sådan her. Man er så vant til det.